Så er det ved at være fødselsdagstid igen, at William fylder 17, og vi taler ikke sammen, men derfor skal han alligevel vide, at han er husket, og at mor tænker på ham, og at mor tænker på Alexander. Og at jeg godt ved, at det er svært at vokse op uden at have mig i nærheden. Øhm, jeg har det bedre, og jeg er færdig med sygehuset. Og I ved godt, jeg bor oppe i Hillerød. Og jeg har snakket med moster Lene, og hun ved, hvad der er sket, men jeg ved ikke, om hun har sagt det videre. Og vil I øvrigt ikke snakke så meget om mig selv, jeg vil bare sige, at der er lige en kærlig tanke. Og jeg håber, den bliver set, men det ved jeg godt, at det gør den nok ikke. Og skal nok engang sige, at jeg er her altid, og det har jeg været hele tiden. Og hvis der er spørgsmål, så må I gerne kontakte. Og det er ikke noget, der smitter, det jeg fejler. Det er ikke en skizofreni-diagnose, selvom nogen har sagt det. Det er en arbejdsmiljødiagnose, så det er ikke noget, der hører til i psykiatrien. Og det betyder, at jeg skal ned til en helt almindelig læge, og jeg skal stadig have lidt piller. Men det betyder ikke, at jeg er blevet gak og skal bo sammen med andre mennesker, der er gak. Og det er jo et eller andet sted rigtig godt, fordi så er det ikke helt så pinligt at have en mor, der har en sygdom. Så jeg håber, at William han får en god dag og kan smile lidt alligevel, selvom der muligvis ikke kommer en gave. Og jeg ved, at far og Alexander, de er der for, eller er der for dig. Og så håber jeg alt muligt godt, og kæmpe store krammer fra mor, og hjerteligt tillykke på fødselsdagen. Og jeg håber på et eller andet tidspunkt, at I får lyst til at lære mig at kende. Det håber jeg virkelig. At vi kan komme videre som familie, og alle de grimme ting, der er sket, det er noget, vi kommer til at tale om på en fornuftig måde. Kan du have en god fødselsdag, William? Vi snakkes. Hej.